Ja, og velkommen. Det er jo fantastisk at se så mange mennesker. Det er også fantastisk at se så mange ikke-grønlandsksprogede. Det er jeg selvfølgelig glad for. Jeg kan ikke love jer, at det bliver meget spændende. Det, jeg vil fortælle om, det bliver lidt nørdet. Det beklager jeg meget, men sådan er det, når man leger med retstavning og fonetiske regler og sådan noget kedeligt noget. Men jeg mener alligevel at have et budskab, så vi prøver. Allerførst, hvad skal vi dog med? Altså, Kleinschmidt lavede sin retstavning i 1851, og den er blevet erstattet siden dengang. Og hvad skal vi med den i vores tid? Er der nogen grund til det? Første bud vil nok være, det er der ikke. Kan vi bruge den til noget? Første svar vil nok være, knap nok. Men alligevel, vi fik en ny retstavning i 1973. Helt formelt er den gamle, altså Kleinschmidts retstavning fra 1851, aldrig blevet afskaffet. Den er faktisk gældende den dag i dag. Det er der ikke ret mange, der ved, og det er nok godt for os i sprogsekretariatet, for ellers ville vi få meget, meget travlt, vil jeg gætte på. Men vi har den faktisk. Det, der skete, var, at man indførte den i skolen, og den blev indført i pressen i løbet af en 3-4-årig periode, og den har i dag stort set overtaget markedet. Og man hævdede dengang, at man var nødt til at få en ny retstavning i Grønland. Fordi sproget havde ændret sig så meget, at vi simpelthen ikke snakker, som vi gjorde på Kleinschmidts tid længere. Der er en hel masse bogstaver, som ikke svarer til nogen lyd, når vi taler sproget, altså bogstaver hos Kleinschmidt, så det kan vi ikke finde ud af. Og børnene havde store, store problemer i skolen med at lære stavegrønlandsk. Det er også rigtigt alt sammen. Men hvem var det lige, der sagde, at ingen kan lære gammel retstavning, fordi nogle bogstaver ikke kan høres? Det ser cirka sådan ud på dansk. Det, som jeg gerne vil sige med det her, det er, at det her det er ikke en apologi for den gamle retstavning. Det er godt, den bliver skiftet. Vi har brug for at få den skiftet. Men jeg vil bare sige, at argumentationen haltede. Der er masser af retstavninger i denne verden, som ligger meget, meget langt fra lyden. For eksempel den danske, den engelske, for slet ikke at snakke om den franske. Og det er retstavninger, som kan læres af mange, mange, mange millioner mennesker, så selvfølgelig kunne vi have lært den gamle retstavning, hvis det var det, vi ønskede os. Det er egentlig bare det, jeg vil sige. Begrundelsen var, synes jeg som forsker, lige lovlig tynd. Men som sagt, det er da godt, vi fik den skiftet. Jeg ved ikke, om I bemærkede i opslaget, at der rent faktisk var et bogstav, der faldt ud. I 2014 er Nuuk Ugeavis ikke i stand til at få et gammelt ræ med i en annonce. Den blev væk. Så ja, det er da godt, vi har fået en ny retstavning. Det, jeg gerne vil forsøge at sige i aften, det er, at jeg tror på, at jeg bruger faktisk selv den gamle retstavning, ikke til at skrive breve med, eller til at skrive til bøger med, eller sådan noget, men jeg bruger den som underlag for det, jeg laver, når jeg laver sprogteknologi, eller skriver ordbøger, eller underviser i Grønland som fremmedsprog. Og det, som er mit vigtigste budskab i aften, det er, at så kanon svært er det altså heller ikke. Vi skal bare ikke tro på, at man kan lytte sig frem til den rigtige retstavning. Og det var nok der, filmen knækkede lidt i 73. Vi troede, at fordi lydene i luften og bogstaverne på papir ikke svarede helt til hinanden, så kunne vi ikke lære det. Det, som vi ikke gjorde, det var lige at forsøge at tage Kleinschmidts egne briller på og sige, hvordan så sproget egentlig ud på Kleinschmidts tid? Og det, der står i retstavningen, er det rent faktisk det, Kleinschmidt fik ind igennem ørerne, og det var det helt sikkert ikke. Kleinschmidt byggede ikke sin retstavning alene på noget, han kunne høre. Han byggede også på noget, han kunne høre, men ikke alene det, han kunne høre.
Vældig meget af Kleinschmidts retstavninger er logiske slutninger. Han konkluderer, at sådan må det have været, og så indfører han et logisk system for det. Og det er nok der, det gik galt i skolen, fordi vi troede, vi skulle lære børn at lytte og skrive efter lyd. Og det kunne man ikke. Der skulle have været 2 lag inde. I skal lytte, og I skal også analysere og tænke. Og hvis vi gjorde de 2 ting på en gang, så ville det slet ikke have været så stort et problem, som det var. 1850'erne var sådan sproghistorisk set en overgangstid i Grønland. Der var nogle lyd, der var blevet totalt assimileret, og andre, der var lidt assimileret. Og det der grimme ord assimileret, det kender I faktisk godt. Hvorfor er der mennesker i Danmark, der vil snakke om himmelbær i stedet for hindbær? Og hvorfor er der nogen, der vasker sig eller tørrer sig i et håndklæde? Det har noget med assimilation at gøre. Klæde ligger på ganen, end ligger på bag fortænderne, og når vi så skal sige nge, så skubber vi endet tilbage på ganen, så det ligger samme sted som den følgende lyd. Og så får vi håndklæde. Ligesom i bærene ligger ud på læberne, end ligger på tænderne, så når vi skal sige hende er det simpelthen enklere at sige hembær med begge lyd på læberne. Det er assimilation. Den proces er i dag i moderne grønlandsk 100% gennemført. Det var den ikke på Kleinschmidts tid, men den var på vej. Nogle lyd var fuldt assimileret, andre var typen håndklæde, delvis assimileret. De havde lært lidt af den følgende lyd, uden helt at blive til den følgende lyd. Vigtigst af det her for Kleinschmidt og hans konstruktion af en retstavning var, at lyden T definitivt var væk, når der kom noget andet bagefter. Der var simpelthen ikke nogen, der sagde Niguidebok. Tid var helt væk. Der var nok lidt tilbage af de lyd, der ligger lidt længere ind i munden på ganen. Så når nogen havde sagt at sove, som i dag hedder sinibok med 2 b'er, så har Kleinschmidt sandsynligvis kun høre en lille rest af k-lyden. Så han har nok hørt noget a la sinigebok. Ligesom når man gik hen til en aduafik, hen til hedder mut, aduafik mut, som i dag hedder aduafimut med 2 m'er, har nok på Kleinschmidts tid været cirka aduafimut, hvor k'et er blevet samme slags lyd som det m, der kommer bagefter. Men t'erne var definitivt væk. Og det bragte Kleinschmidt i lidt af en kattepine, fordi han kunne selvfølgelig høre, at der var noget, der dukkede konsonanter op, han ikke kunne forklare. Samtidig kunne han se det. Hvis vi tager et ord som erguba, opløser noget med noget, eller smelter noget fri af noget, og sætter det i fremtid, så bliver erguba pludselig til ergutissaba. Der dukker et t op, som Kleinschmidt sagde, aha, det må jo komme et sted fra. Et eller andet sted inde i maven af ergub må der befinde sig et t, som i nogle bestemte situationer dukker op. Og det gør det så også. Eller i abba og kommer med noget, henter noget. Hvis du kommer med noget ubestemt, så hedder det ativok. Det t kommer et sted fra, siger Kleinschmidt, ergo. Vi kan se, der har været et t, vi skriver, der har været et t. Men de fleste t'er var væk. Kleinschmidts måde at skrive t'er på, det var med accenttegnet. Så når I ser enkelt accenter hos Kleinschmidt, så betyder det, her har der engang stået et t, eller, hvis vi skal være helt ærlige, jeg aner ikke, hvad jeg skal gøre ved det her, så nu skriver jeg en accent. Det har vi faktisk også nogle eksempler på. Men langt de fleste accenter hos Kleinschmidt betyder, her har engang været et t, som er blevet totalt assimileret af omgivelserne.
Og så nærmer vi os den egentlige retstavning. Kleinschmidt valgte at bruge 3 accenttegn. Den almindelige graf betyder, vi har her en vokal, som følges af en konsonant, som nok har været T engang. Hvis han i stedet for havde, og det er så gået galt, jeg hader Windows, det her det er flyttet fra et Linux-system, over den næsten nederste linje har det stået en cirkumflex. Det er lidt svært at se i øjeblikket. Men altså et cirkumflex hos Kleinschmidt betyder, at der er 2 vokaler og ingen konsonanter. Og når han så tager og lægger de 2 sammen, først en cirkumflex og så en accent bagefter, så får man sådan en, også kaldet en tilde. Og den betyder så, at vi har 2 vokaler og en konsonant. Tilde hedder faktisk på grønlandsk sådan en, der ligner en accent. Og nu skal I have et lille kursus i fonetik, for ellers kan jeg ikke fortsætte. Og den har jeg skrevet op på tavlen, fordi vi kommer til at bruge den lidt senere. Når lyd flytter sig, så flytter det sig systematisk. Her har vi skrevet de lyde op. Vi har lyd, menneskelig lyd dannes af, at et eller andet sted i munden bliver luftstrømmen fra lungerne moduleret af et eller andet på en eller anden måde. Vi kan modulere ud på læberne, vi kan gøre det på alveolarranden, vi kan gøre det på den hårde gane, på den bløde gane eller på drøvlen. Længere og længere ind i munden. Hvis vi lukker helt for luften, så får vi en stoplyd. Det hedder en misakasok på grønlandsk. Og så kan vi sige ud på læberne, på alveolarranden, vi kan sige k-lyden på ganen, og vi kan sige på drøvlen. Hvis vi lader lidt luftdrøn med ud, så får vi det, der hedder en hæmmelyd, eller en nilalasok. Ude på læberne vil vi så sige inde på alveolarranden vil vi sige hvis vi kommer helt tilbage. Endelig kan vi klappe ganesejlet ned, så luften farer ud igennem næsen, og så får vi og Det, der nu er lektien, som I skal holde fast på, det er overalt i verdens sprog flytter lyd sig systematisk. Så når lyd begynder at flytte sig, så vil et P kan ikke drømme om at blive til et S eller et eng. Et P vil blive til et VF eller et M. Et T vil blive til et S eller et N. Det flytter ikke rigtig sted i munden. Det flytter en ny måde at lave sig på. Så altså hvis vi har for eksempel, at du har fik, som ender på en lukkelyd her, og der kommer noget bagefter, så er det rigtig upraktisk at lave en lukkelyd, fordi så tiger vi stille. Lukkelyd betyder, at der ikke er mere at sige. Ikke mere luft. Det er derfor, vi lukker. Så siger at du har fik, pause, mut, hen til skolen. Dårlig idé. Derfor så lukker vi noget luft med ud, men så er det ikke sådan en længere. Og så får vi, at du har fingemut. Er det her interessant? Ja, det er faktisk interessant, fordi det jeg kan se, det er, at når mine studenter lærer den her lille bitte ting, som de faktisk kan lære på en halv time, så forsvinder mere end halvdelen af stavefejlen hos Kleinschmidt. Den ene lille ting, man skal vide, er, at lyd flytter sig systematisk. Og det er, kære venner, det er hele systemet. Der kommer ikke mere i lektion 27. Vi er færdige. Så hvis man ved, at den strive hænger sammen, den hænger sammen osv., så har vi alle de systematiske forandringer i Kleinschmidts retstavning. Jeg lader den stå, fordi vi vender lidt tilbage til det, når vi skal kigge på Kleinschmidt i praksis. Vi kan se her, hvis vi tager eksemplet søvn, sinik, og så skal vi sætte noget bagefter. Sinik, bok. Vi kan kun sige k, hvis vi holder en pause, det vil vi ikke.
så er vi nødt til at lade luften slippe ud, så vi har noget at komme videre med. Så får vi sinnigebok, som på moderne grønlandsk er sinipbok, fordi assimilationen er blevet fuldstændig. Og hvis vi havde en signifik, som er, der ser vi for det første, at k'et igen er blevet til et g, og det næste k, som ordet slutter med, sengen, signifik betyder en seng, det bliver nu til et ing, fordi vi skal ligge i en seng. Så altså, den flytter ikke sted, men den nærmer sig samme type lyd, som det, der kommer bagefter. Og det, der kom bagefter, det var en nasal. Så altså, ændringerne går den der vej hele tiden. Og så nærmer det sig det følgende så meget, det nu engang kan. Så er der en regel, som alle grønlændere burde kende rigtig, rigtig godt. Inde i hovedet har alle grønlændere en bestemt lyd. I kender den faktisk fra andre sprog. Electric, electricity. K og S har intet med hinanden at gøre, men det har det alligevel. Det kan alle se, ikke? Altså electric, K, og electricity, K og S er det samme. Der er bare sket et eller andet på vejen. Sådan nogle dimser, som har sådan en dobbelt karakter, har vi også på grønlandsk, og de er ekstremt frekvente. De forekommer hele tiden, og så igen. Der er en hel stribe tilhæng og en hel stribe endelser, som begynder med den her variable fætter, som samtidig er et T, og samtidig er et øsh. Ikke et S, men et øsh. En lyd, som faktisk er væk i det moderne sprog. Men den er alligevel god at kende, det skal vi vende tilbage til lige om lidt. Det interessante ved det her med flip-floppen her, eller dobbeltvæsenet, eller arkifonemet, som det hedder på nørdesprog, det er, at den er totalt systematisk. Den bliver altid til et T, hvis der står en konsonant foran den. Og den bliver altid til et øsh, hvis der står en vokal foran den. Så hvis vi har en stamme som tigit, at ankomme, så har vi en konsonant, og så vil vi godt sige, at han kommer mere end en gang, og så sætter vi det der flip-flop T på, så bliver det selvfølgelig til et T, fordi det slutter på en konsonant. Tigit, dab, bok. Rasu, han er træt. Den sluttede på en vokal U. Ergo må flip-flop-fonemet blive til et esh, og så får vi Rasu, sa, bok. Det er den anden ting. Hvis man har styr på den her regel, og har styr på det der med, hvor den lyd ændrer sig, så er halvdelen af de der hundredvis af skrivefejl i den gamle retskrivning allerede væk. Og nu tager vi et lille kursus i den gamle retskrivning. Her er et lille eksempel taget fra en novelle af Peter Gundel fra 1927. Det handler om en kirkeklokke, der bliver smeltet om til kanoner og mindre kirkeklokker, og det er den lidt ked af. Men nu skal I bare se. Det første ord, det var det, der så sådan der ud. Oraluf fis su wam mit. Fra den store kirke. Hvis vi går ind og ser, hvad det ord er lavet af, så kan vi se først oraluk, et eller andet med at snakke, fik, et sted, hvor noget snakkes, suak, en stor sted, hvor noget snakkes, og mit, fra noget. Hvis vi nu sætter de her stumper sammen, efter de regler, der står på tavlen, så vil vi jo se, fik, der kom noget bagefter, det kan vi ikke. Det blev til et G. Den var let nok. Det næste, før S'et, der stod også et K. Det kan vi ikke. Vi får et G mere. Suak, som endte på en uvulær G, der kom også noget bagefter.
Det kan vi heller ikke, så den blev til et R. Så har vi den perfekte gamle retstavning af Orelufisuamit. Bedre rappunga, der er overhovedet ikke noget besvær af den. Atitisafimilo. Og på smelteriet. Nu er det pludselig meget, meget sværere, tror vi. Det er totalt uforudsigeligt, hvordan det ord skal staves. Nej, det er det da ikke. Vi skal lære én ting. Vi skal vide, at blod staves med A-U-K, og ikke med civitut A. Og det har vi ikke nogen hjælpemidler til. Det er en af de ting, vi skal lære udenad. Men hvis vi bare ved, at blodet hedder A-U-K, hvad vi kan slå op i en ordbog, så kan vi bare gå i krig. Efter erg står der tip, der betyder få nogen til at smelte. Så kommer der ti, der betyder, vi fjerner lige genstandsledet. Og så kommer vores ven, det store T, som betyder T samtidig og S samtidig. Her kommer det efter en vokal, ti, og så det store T. Altså skal det være et øsh, fordi der står en vokal foran. Så fik, der kom noget bagefter. K med et M bagefter kan kun blive til en eneste ting i denne verden, nemlig et sådan et der. Og så giver det pludselig meget god mening, at det hedder ag, ti, sha, finge, mi, lo. Det krævede en stump viden, der skulle slås op. Resten er ren logik. Atidavunga. Stort set det samme. Jeg blev smeltet om. Atibanga, de fik mig. Nogen lod det smelte. Dak betyder det, som er blevet sat. Det, som der er blevet gjort noget ved. Hvad stod der foran det der store T? Der stod en konsonant. Ergo må det store T blive til et T. Atidak. Og så at være hedder U. Du vok, det var et rensdyr, og så videre. Og så jeg. Og så giver næste, den giver så også sig selv, ag, ti, da, u, vo, nga. Jeg var en, der var blevet smeltet om. Siger nu at det skal være et T foran DL, giver vel sig selv, fordi den betydningsstump, der står, det er nut hen til noget. Rodinut til 10 stykker, og akugaslung er en gang mere at være. Og her har vi et tredje sted, hvor man faktisk skal kunne noget udenad. Der er ingen, der kan fortælle os, at akhoba har noget med et V at gøre. Og dog, hvis nogen sagde, ja, det er bare fordi det er vibba, der gemmer sig ind i det. Det betyder fordele noget mere end en gang. Vibba, det betyder klippe over en gang. Så er det rigtigt. Det er bare stammen af vib, der gemmer sig, så selvfølgelig står der, eller selvfølgelig sagde Kleinschmidt, aha, jeg ved godt, hvad der gemmer sig, jeg kan bare, der gemmer sig af vib, ergo skriver jeg et V. Er det her meget mærkeligt? Nej. Hvorfor skriver vi havde på dansk i stedet for hade? Selvfølgelig, fordi der gemmer sig et at have inde i maven af hade. Det V har absolut ingen lydelig virkelighed. Det er noget, vi har skrevet for at fortælle, jeg ved godt, der har stået et have her på et tidspunkt. Præcis det gjorde Kleinschmidt også. Akhoba. Jeg ved, det har noget med at vibba at gøre, så jeg skriver et V. Vi kunne gå videre, hvis vi havde lyst til det. Og det ved jeg ikke, om vi har. Hvis nogen har lyst til det, er I velkommen i morgen. Det interessante ved den her lange sætning, når vi gør den op, det er, at i den her tilsyneladende umuligt lange sætning med en masse uforståelige bogstaver, er der 4 småting, vi skal kende udenad. Nemlig, at blodet staves med AUK, og ikke med civitut, cirkumfleksen. At en klokke staves på den mærkelige måde sujanek,
Og det var nok, fordi den faktisk blev udtalt sådan for 200 år siden. Faktisk staver nogen stadigvæk Siumut-partiet som Suyumut-partiet. Akhoba, hvis man var kløgtig nok, så kunne man gætte på vedet. Den er måske lidt svær, den har jeg taget med. Og så er der et tilhæng, I ikke har set, Shamar, at noget nok skal ske. Den staves med G-S-S-A. Det kan man heller ikke rigtig gætte sig til. Næsten ikke. Men efter de her 4 opslag og applicering af de regler, vi har kigget på her, kan vi faktisk skrive følgende. Nu har vi oversat noget moderne grønlandsk tekst til gammel retstavning. Og mit bedste bud er, så svært er det sørme heller ikke altså. Og stadigvæk, jeg ønsker mig ikke tilbage til den gamle retstavning. Det er kanon upraktisk på en computer. Men det kan altså bruges til noget. Og det, man kan bruge det til i vore dage, vil jeg godt komme ind på nu. Jeg vil nemlig mene, at der er 3 steder, hvor vi virkelig har brug for den gamle retstavning den dag i dag. Og det første er, når man laver ordbøger. Så har den moderne retstavning skabt et kaos af ord, der er identiske i overfladen. Vi kan ikke se forskel på Isarabok, Isarabok og Isarabok. Det betyder henholdsvis, at der ligger nogle s'er i et spil kort, at der er frost i luften, og at der er juice i bærene. De 3 ord er absolut identiske i den nye retstavning. I den gamle retstavning er der ingen tvivl. Kortspillet hedder I med sukasut. Det var et S. Frosten hedder Issi med dobbelt øsh og en sukasut. Og bærene har Ivesek. Der er det let at kende forskel på de her 3 ens ord. Et trommeskin hedder Issi. M i luften hedder Isidk. Og et menneske har Isitter, øjne. I den nye retstavning, eller i den gamle retstavning, der kunne vi ikke adskille trommeskinnet fra M'en i luften. Men vi kunne dog i det mindste adskille den fra øjnene. Og det kan gå helt galt. På moderne grønlandsk, der betyder, man flår den, det hedder erba, med de 6 bogstaver der. Man tør det op, det hedder erba, med de 6 bogstaver der. Man henter det, hedder erba, med de 6 bogstaver der. Og den anden hedder erba, med de 6 bogstaver der. På gammel retstavning, der var der ingen tvivl. Agba med cirkumfleksen, det betød, at man flår det, nemlig et lille dyr. Ordet bruges nok ikke mere. Det er temmelig arkaisk. I kender adobba, som man bruger om rensdyr og sådan noget, men en gang så havde man abba om at flå kaniner og fugle og sådan noget. Abba, I kender agbok, det tør op. Abba, det tøs fri af noget. Abba henter det. Det var den, vi snakkede om før. Ativok. Og Abba er et navneord. Den her nye retstavning betyder, at når vi i dag skal lave en fornuftig ordbog, så har vi nogle rigtig alvorlige problemer. Fordi ordene er stort set ens. Og den løsning, man har valgt til dato, det har været at sige Abba 1, Abba 2, Abba 3 og Abba 4. Og forestil jer nu, at vi skal lave en maskinoversætter, som så siger, vi skal optøge det her fastfrosne fiskenet, så vil den sige Abba 2 fiskenet. Det fungerer ikke særlig godt. Der må gøres noget andet. Og der har vi rigtig stor fornøjelse af den gamle retstavning. For det vi gør i moderne leksikografi, og leksikologi, som det hedder med et fint ord, det er i stedet for at stole på, at vi har nogle bogstaver, som vi kan sige, dette er opslagsordet, så er vi nødt til at sige, den går ikke længere. De ligner hinanden alt for meget. Så vi laver et konglomerat af en flok informationer,
som computeren slæber med sig hele tiden. Så det, som er opslagsordet i moderne leksikografi, det er faktisk ordene, altså bogstaverne er bare, plus den gamle retskrivning, plus en ordklasseoplysning, plus som det nyeste, en semantic frame. Og de semantic frames, de er rigtig gode at have, for det betyder et eksempel, som er lidt mere nærliggende. Potteplanterne er ved at tørre ud, så vi må hellere hente en slange. Det skal nødigt blive oversat til en kongekobra, altså. Eller en python, eller sådan noget i den stil. Det skal blive til en vandslange. Men hvis slange står en gang og hedder slange, en lang, tynd, hul dims, og slange et dyr, så har vi ikke det problem, når vi skal oversætte det. Og det er så det, vi har gjort ved at introducere semantic frames. Så det, som er opslagsordet i en moderne ordbog, er altså et konglomerat af retstavning, gammel retstavning, ordklasse og en semantik. En prototype semantik. Hvis I kigger på den nederste ab singularis tredje person possessum, så vil I nok synes, det ser lidt mærkeligt ud. Det er fordi, det slet ikke er en frame. Det er nemlig et navneord, som bare er blevet bøjet. Hans kæreste eller makker eller sådan noget i den stil. Bundlinjen af det her, det er for det første, at vi kan ikke bare afskaffe den gamle retskrivning. Vi kan ikke tillade os at glemme den. Fordi den gamle retstavning i den grad er en del af den grønlandske kultur. Den er en del af Grønlands historie. Og som sagt, så er det jo meget nemmere, end de fleste går og siger. Så vi behøver ikke at lade være at fortælle børnene om Atlatashidogak, fordi det er så skidesvært. Det er det nemlig faktisk ikke. Hvis bare vi lader være at tro, at vi kan leve af lyd og kun lyd alene. Der skal lidt tankevirksomhed til os. Det, som jeg synes, jeg har oplevet med mine studenter, det er, at hvis man bruger den med en lille smule fingerspidsgefühl, så bliver det faktisk sjovt, og de lærer en frygtelig masse af det. De lærer simpelthen frygtelig meget om deres sprog. Til en begyndelse kan man jo bare slå op på den database, der hedder De Gamle Aviser, avisidogret.gl. Der ligger et skatkammer af informationer. Alle aviser, både den sydgrønlandske Siumut, den nationale Aduatliotit og den nordgrønlandske Avanamjok, plus alle præstekonventernes samlinger, ligger der. Det er tusinder og tusinder af sider fantastiske kilder og fantastiske historier, som stort set bliver glemt. De bliver ikke brugt. Samtidig med, at vi som undervisere og lærere går og jammer over, at vi ikke har materialer. Det er jo forfærdeligt. Vi har et skatkammer, hvis vi bare gider at tage det. Men det forudsætter lige, at ungerne ikke på forhånd står af og siger, det der er gammel retskrivning, det kan jeg ikke røre ved. Så derfor bare en antydning af forståelse for, hvad retsstavningen er, har vi pludselig et materiale, som er uendeligt, stort set. Og rigtig, rigtig spændende. Altså. Det synes jeg i sig selv er en rigtig god grund til ikke at glemme Kleinschmidt på hans 200-års fødselsdag. Og så en anden ting, som jeg synes er vældig, vældig vigtig. Jeg begræder, at vi ikke længere har en lille latinprøve i Danmark. Ikke fordi vi har så meget at bruge en lille latinprøve til, men jeg tror, at kryds og bolle og grammatisk komma og lille latinprøve har i den grad hjulpet danskere med at lukke øjnene op for sprogiagtagelse. Vi ved det slet ikke selv, hvor gode vi faktisk er på verdensplan til at tænke grammatisk. Og danskere er rigtig gode til det faktisk. I hvert fald en lidt ældre generation. Og det hænger helt klart sammen med det gamle kryds- og bollekomma. Vi kunne alle sammen noget grammatik. Det kan godt ske, at vi ikke vidste rigtigt, hvorfor vi satte kryds og bolle, men vi havde lært det. Vi havde lært, at der er nogle ord, der hænger sammen på en lidt anden måde, end andre ord hænger sammen. Vi tænker i analogier. Og den lille latinprøve er selvfølgelig også genial, fordi Cecilie insula est, det er vi ikke født med at vide, hvad det betyder altså.
Så vi er nødt til at nærlæse det. Og det har selvfølgelig også lukket vores øjne op for at tænke sprogligt. Og jeg er ret sikker på, at hvis vi brugte nogle timer, i hvert fald i gymnasiet, måske endda i de større klasser i folkeskolen, med den gamle retskrivning, så ville vi faktisk have den lille latinprøve. Den samme effekt. Ungerne ville være nødt til at tænke sprogligt. De ville være nødt til ikke bare at skøjte hen over en tekst, for det kan de ikke. De er nødt til at stoppe op og fundere og tænke. Der vil ligge en gigantisk pædagogisk gevinst i det, som dansklæreren og engelsklæreren og grønlandslæreren alle sammen vil juble højt over. Vi er jo simpelthen for børn, der er langt mere motiveret for at lære sprog, for de er bedre til at se sprog. Der er mange i Grønland, der synes, at dialekter, inklusive dialekter på den anden side af Davis-strædet, skal mere ind i systemerne. Og det er så lidt svært. Men for den allerførste tilnærmelse, hvis vi ved, der er forskel på S og Sh, eller der var forskel på S og Sh, som vi kan se i Klejnsmiths retstavning, en forskel, som er væk nu, så er søen op i Nordkanada, der hedder Higulikjuaq, pludselig ikke et under længere. Sigulissuaq. Hvorfor hedder det hi det ene sted, og ju det andet sted? Jo, selvfølgelig, fordi det er to forskellige s'er. Det første s er et s i gulissu, nemlig det der alveolare s, og det, der kommer i shuak, er det palatale s her, som er blevet til en j-lyd. Det gør det også på grønlandsk, hvis vi lige tænker os om. Hvorfor hedder det Iluliaq, men Ilulishat? Hvad var det lige mellem I og A? Vi skriver det ikke på papir, så vi glemmer det. Men lyden er der Ilulijak. Kan alle høre det? Iluliaq. Der er et J. Og når det så bliver forlænget, så bliver det forlænget til det kan få lov at blive forlænget til, nemlig sin egen nabo. Og så hedder det Ilulishat. Og ja, Gujuaq, det kan alle vel læse på syllabik, så det behøver jeg ikke at fortælle, hvad det betyder. Gujuaq, en gang mere. Hvorfor hedder Gujuaq Gujuaq i stedet for Guhuaq eller Gujuaq? Fordi det er et øsh og ikke et s, der gemmer sig. Dialekterne vil være meget, meget nemmere at danse med, hvis vi har en vis forståelse. Specielt når vi kommer lidt længere væk. Groft sagt, så er det sprog, man taler i Rilluit i dag, det er tættere på Klejnsmith, end vi er. Der kommer nogle engelske låneord ind til at genere os, men det er der så ikke noget at gøre. Men det er stort set sproget, som det lød for 100 år siden herovre. Så altså bundlinjen, den kultur, som er gemt i de gamle aviser, skal simpelthen ikke gå tabt. Vi må ikke miste den af syne. Og for at klare det, ja, så må vi gøre noget for, at den her retstavning ikke bliver glemt, nemlig lære ungerne i det mindste lidt om det. Og det er så det sidste, vi vil gøre nu. Vi må forsøge så godt vi kan at bane en vej, så det bliver endnu nemmere for ungerne at få de gamle tekster. Og det er så det, vi på Sprogsekretariatet leger med lige præcis i de her dage. Og jeg har lavet sådan en her, som jeg godt vil præsentere, og det er faktisk verdenspremiere her i aften, så tillykke med det. Det er nemlig en maskine, som oversætter fuldautomatisk fra gammel til ny retstavning. Og vi går ind og hitter noget tekst her et eller andet sted. Og desværre er det her Windows, så det bliver lidt svært at læse, og det er jeg ked af. Her er begyndelsen af den artikel, vi legede med lige før. Oqalufiup Nabasuliardani hedder den. Og nu kunne det vist læses.
og det er bare 2 sætninger. Vi har simpelthen lavet en maskine, som gør 2 ting. Det, der har været problemet, det er, at hvis vi bare bruger Kleinschmidts regler, så vil for eksempel kirkens navn Bethel komme ud som Behel. Den vil nemlig assimilere. Det må den ikke. Så vi har været nødt til at opfinde et system, som starter med at sige, hvad for nogle ord må jeg ikke røre ved? Nemlig alle fremmedordene, og alle personnavnene, og sådan noget i den stil. Og det, der så står runden om, skal jeg så begynde at arbejde på. Og nu skal I bare se, hvad den gør. Hvis vi trykker her, så gør den følgende. Og nu står teksten pænt og ordentligt i den nye retstavning. Prøv at lægge mærke til kirkens navn, Bethel. Den er skrevet med fed og er ikke blevet rørt. Og det har egentlig været kunststykket i det her projekt. Så det vi har nu, og det her, det er untouched by human hands. Det er rent digitalt. Vi har faktisk en maskine nu, så vi kan gå ind og tage de der tusinder og tusinder af sider gammel tekst, smække dem igennem det her på cirka 3 sekunder, og så ligger der tusindvis af sider tekst, som unger kan læse i den nye retstavning. Og det er jo ikke så galt. Det vi mangler lige i øjeblikket, det som er hurdlen, det er de tekster ligger som pdf-filer. Og få dem scannet på en måde, så vi kan manipulere dem. PDF er som bekendt et billede, man ikke kan røre ved. Så det skal først oversættes til nogle tegn, som er læsbare, som man kan skrive i. Men det mener vi også at have styr på. Jeg håber faktisk på at have løst problemet på lørdag, hvor jeg har et møde med min programmør om det her. Så vi er lige på kanten til at kunne tilbyde samfundet. Vær så god, venner. Stik os bare en gammel tekst i pdf. Vi skal nok få den OCR-læst, vi skal nok få den oversat, og så kan vi lægge den ind i en korpus. Og så har lærerne masser af tekst. Både sproglæreren og historielæreren. Og det synes jeg, der er lidt af en nyhed. Og så vil jeg godt runde det her af med, jeg brugte det grimme ord, en korpus. Og det er, fordi jeg ikke har et nemmere ord. En korpus er en samling af tekster. Det er, jeg tror, min chef er lidt træt af mig, fordi det har jeg bedt om, at vi fik prioriteret nu i 10 år. Det har man ikke rigtig ønsket. Jeg tror helt enkelt, at det er det vigtigste redskab overhovedet for moderne sprogvidenskab. Så jeg er selvfølgelig ked af, at vi ikke har fået noget gjort ved det. En korpus består af noget metasprog. Nu har jeg taget den der lille stump fra Peter Gundel, og sige, hvis det nu ovenover hver tekst, vi finder, et menneske har læst det igennem, nemlig korpusredaktøren, og sagt, hvad er det for en slags tekst, den her? Hvem er for eksempel forfatteren? Hvor gammel er sproget? Er det en han eller en hun? Hvor kommer den fra? Hvad er det for en genre? Det her, det er en føljeton, skønlitteratur. Er det dialektpræget, ja eller nej? Er der nogle specielle karakteristika? Ja, Gundel har nogle relativt primitive sætningslængder. Er det oversættelser? Og det, som Ine Reservik vist er i gang med lige i øjeblikket, nemlig at udvikle nogle liksberegninger, som vi jo lægger os op af, og ellers laver vi dem selv. Men hvis de laver dem, vil vi ikke opfinde det dybe tallerken. Og der kan komme mere på. Hvorfor er sådan et metasprog interessant? Jo, forestil jer noget, som virkelig kan hisse folk op. Det er, hvornår må man sige Sima, og hvornår må man sige Nigu. Det kan virkelig hisse folk op. Og så får vi et Sima, det er oversættelser, og vi skal skamme os alle sammen, fordi vi laver så mange oversættelser med alle de der Simaer, og det er slet ikke grønlandsk og fyre for. Hvis vi havde sådan en korpus her, så kunne vi jo simpelthen gå ind og sige, jamen fortæl mig, hvor stor en procent Simaer der findes i tekster før 1900, hvor mange findes i tekster efter 1900, eller hvad vi nu tror. Hvor mange findes i oversatte tekster, hvor mange findes i ikke oversatte tekster. Eller
Er det virkelig sådan, at shuak, en stor en, forekommer mere i mandesprog end i kvindesprog? Det vil vi bare kunne undersøge. Er det sådan, at bestemte ord aldrig står ved siden af hinanden, eller altid gør det? Det kan køres i en korpus. Men med den der lille gennemlæsning, hvor kommer det fra, hvor gammel er det han eller hun, er der noget specielt ved det, vil vi så kunne søge på tværs af sådan tusinder og tusinder og 100.000 af ord. Og inde i den korpus vil der så være den gamle retstavning. Det var den, vi havde fået skidtet ind i. Og den vil så stå parallelt med præcis det samme i den nye retstavning, som vi kan søge på. Den gamle retstavning er noget skrammel, fordi den er rigtig svær at søge på, og det er jo et mange stavfejl i den. Så hvis man skal lede efter noget i den gamle retstavning, i de gamle aviser, så er man nødt til at regne med, at forfatteren nok ikke har kunne finde ud af forskellen på sugasut og T og G og NG. Og så er du nødt til at søge på det hele. Altså køre 4 søgninger i stedet for 1. Ved at oversætte til den nye retstavning, skal du kun køre 1 søgning på det her. Og så får du også alle fejlene med. Og så, det her, det er faktisk maskingenereret. Hvad er nu interessant ved det? Jo, det er en computer, der har lavet en analyse af den her sætning, og har sagt, den her består, det første ord, det var oqalufi up. Den består af stammen oqalup, at snakke, vik, som laver et navneord, et sted, hvor man gør noget, og den har så lavet et navneord, som vi her har i relativ kasus ental, og den står som ejermanden af det følgende ord. Alt det her har computeren fundet ud af for os. Hvad skal vi nu med det? Jo, lige præcis det, jeg sagde før. Hvis vi gerne vil have at vide, hvor mange simager, eller nigurer, eller dakker, eller hvad ved jeg, der findes i forskellige slags sprog, så står det der. Vi kan gå ind og søge på vikker i den her tekst. Og så vil den komme ud i den gamle retskrivning, i den nye retskrivning, i en analyse. Og hvis vi havde en oversættelse, for eksempel de nyere Adolf Grønlandsposten, som vil optræde i 2 spalter, så vil tolkerne også blive rigtig glade. Så skulle de få en masse gratis oversættelse. Det her kan vi faktisk også få med, nemlig maskinanalyserede strenge. Bare vi har korpus at lege med. Jeg synes, der er gode grunde til at fastholde Klejnsmith. Og jeg beklager, hvis det bliver meget nørdet. Det kunne jeg ikke komme udenom, så det må jeg lære at leve med. Jeg håber, kaffen smager bedre end mig. Ja, بقولتي أبغينا سي تس قلنات كلالسولون يا بريسيناوسي. Jeg hedder Carsten Andreasen. Sådan lige et praktisk lille spørgsmål. Nu arbejder jeg en hel del med, eller har gjort med Poul Egede stavbøger, og dem kan jeg jo læse. Det kunne jeg tænke mig at spørge om, er forskellen mellem gammel det der, nu jeg ikke må kalde det gammel grønlandsk og ny grønlandsk, er den større, end når jeg læser Poul Egedes dagbog, og så nu? Jeg kan ikke give dig en dokumenteret videnskabelig besvarelse på det. Mit bedste bud er, at det er den ikke. Altså sproget har udviklet sig hurtigt, men det har dansk så sandelig også altså. Så mit bud vil være nej. Forskellen er måske sådan det samme, stort set. Tror jeg. Jeg ved ikke. Henrik, du har læst flere gamle skrifter, end jeg har. Hvad siger du? Oh, sorry. Altså, jeg vil egentlig synes, at den udvikling i det grønlandske sprog er større end i det danske. Men hvad jeg har haft i, det ved jeg som ikke. Der er nok en ting, som kan gøre det en smule sværere, det er, at hvis vi går tilbage til Poul Grønlænder og Krag og hvad de hed, så var retstavningen endnu mere forvirret, end den danske var på det tidspunkt.
Så altså, selvom sproget måske har udviklet sig i samme hastighed, så er udviklingen i retstavningerne større på grønlandsk end på dansk. Jeg tror godt, jeg lige vil bryde ind og sige, når jeg beder mine studerende om at læse Hans Egedes salmer og Niels Egedes salmer fra 1700-tallet, så med et par tilløb, så lykkes det faktisk. Man kan godt se, hvad der står. Ja, der var en. Jeg hedder Christian. Jeg bemærker, at du snakker om, hvordan man talte på klein. Er det noget, man har noget dokumentation for, hvordan det har lyttet? Har man nogle optagelser, der er meget gamle? Eller er det bare noget, du har antaget ud fra skriften? Nej, man har ingen optagelser. De ældste optagelser, vi har, de er fra omkring 1900. De gamle trommedansere og sådan noget. Men specielt Jørgen Richel har i sin doktordisputat arbejdet rigtig, rigtig meget med alt, hvad man kan slutte logisk ud fra kilderne. Han følger simpelthen, der må være en grund til, at søfarende og grammatikere og præster og missionærer har skrevet, som de har skrevet. Og der har han lavet et enormt muldvarpearbejde på at sådan forklare så meget, som forklares kan. Og det, jeg har sagt her, det bygger rigtig meget på Richels undersøgelser. Var det en slags svar? Ja. Okay. Niels Fransen, er det ikke også sådan på grønlandsk, som det er på dansk, at når man ser folk, der ikke er vant til at skrive, så skriver de ofte sådan, som de taler, sådan som man ved at læse, hvad de har skrevet, stort set kan se, hvordan de har talt. Det ved jeg, man kan på dansk. Jeg var ude for flere gange med fin sjællandsk dialekt. En, der ikke var vant til at skrive, og jeg vil tro umiddelbart, at det må være det samme i Grønland. Man skriver lidt, som man taler, hvis ikke man er vant til at ikke kende retskrivningen rigtigt. Det er helt klart den logik, der ligger under Richels tænkning. Han har simpelthen antaget, at når folk har skrevet sådan her, så er det en afsmitning for den måde, de har talt på. Jeg skal sige, at Richel er fonetiker, så han har tænkt meget lyd. Oqaunaravinun allattaasitoq qam assiungaittum oqaluttar kuutsuarmi ta isumaqqapilikkarlualuarutsu imma ilikkartarianangussaaluartu inutsit oqalussinaanissa oqultalersinnaanissama uagut atassa allattaasitoq ilikkarluarutsu ta inutsitu ilikkarniarnam ilikkartarianangussaaluarpu immaqa Nalua ilikkartariannaassoq kisia nalunanginerussoq pingituarninnerninginerussoq aamsumiorpaluutsit nalunanginerussaqaata soorunnaamiimaattoq allattaasitoqartassaangitsoq inuktitutoqalunneq kisiaqaninneruuk amma soorluqartunga den lille latinprøve torluunaqissinnaavoq allattaasitoqaq meeqat ilniarnatungorniat adortarutsigu runikku taava tanna uqaatsinik isiginninneq qanimut isiginninneq ilinjassavaat soorunamilu ikaariarnaamut soorlu agilinermut sukkanerusumik ikarsinnaasalluti agisudaavaranna okay pustumasqarpuga una eqqutaatimma atalaarpata akilinermiuksoqutigaluutaak oqaluttuatoqa assigin allattaasitaa assigin atoramik maan oqaasilerifim una korpussi atorneqqalersoq arlaati suleqatigivisi taakkua akilinermi arlaan oqaasilerisa. Vi har samarbejde. Vi har et problem, at Grønland på det her felt i den grad er storebror. Så det bliver meget ensidigt, det her samarbejde. Det vil være os, der skal levere en vare til dem langt hen ad vejen.
hvis vi havde ressourcer til det, og hvis vi ønskede det, så ville vi ubesværet kunne lave en Inuktitut korpus sammen med de andre. Der findes store samlinger, Living Dictionary for eksempel, hvor vi kunne tage Inuktitut engelsk korpus og parse den, eller ordlisten, og parse den mod vores grønlandsk engelske ordliste, og dermed lave den der trekant, så vi kunne lave Inuktitut grønlandsk. Og det at køre fra syllabic til Roman orthography, det er a piece of cake. Det er en hyldevare faktisk. Det kan vi bare gøre. Så svaret, hvis det er et politisk ønske, eller hvis der kommer nogen med en pose penge, og siger, det her vil vi hellere, end at du laver en maskinoversætter til dansk, eller blindeskrift, eller hvad ved jeg, som vi også gerne vil i gang med at lave, så kunne vi sagtens gøre det. Udelukkende et spørgsmål om, hvad for nogle af opgaverne vi tager. Ja, jeg vil spørge, du siger, at du synes, at vores unge, de skal belemres lidt med det her gamle skriftsprog i skolen, gå ud fra. Hvor meget skal de belemres med det? Snakker vi om lige så meget, som jeg blev belemret med gotiske bogstaver i gymnasiet? Det var da meget sjovt, men hvad fik jeg ud af det? Jeg synes, nogle af de ting, du sagde, som man kan få ud af at studere det gamle skriftsprog her, det er, at man kan kende forskel på nogle ord, der ellers staves helt ens. Og sagde, at det var ikke så meget sværere end dansk, hvor vi også har underligt stavet ord. Men på dansk er der også ord, der betyder forskellige ting. For. Og det er jo heller ikke svært. Så kan man ikke bare glemme det, når nu vi kan maskinoversætte det, og så sige, så har vi et eller andet aftenskolehold for dem, der virkelig er interesserede. Jo, det kunne man sagtens. Jeg vil sige, at det er rigtigt, at vi har for på dansk. Men vi har, jeg ved ikke hvor meget, 50 gange så mange på grønlandsk. Den grønlandske fonotaks er så ekstremt, og fonotaks, det betyder, hvad for nogle bogstaver kan stå ved siden af hinanden, og hvor i ordet. Den er så ekstremt stram, at der ikke er ret mange kombinationsmuligheder. Og det betyder, at ordene strander i samme form. Bare den mindste antydning af assimilation begynder at spille ind. Og vi har masser af assimilation på grønlandsk. Grønlandsk har faktisk omkring verdens højeste ambiguitetsniveau, som det hedder. Altså ord, der er ens. Meget højere end på dansk. Det er den ene ting. Den anden ting er, at mit allervigtigste argument med at bruge gammel retskrivning til unge mennesker og børn, eller måske børn, jeg tænker måske i første omgang på gymnasiet, det er, at vi skal afmystificere det. Vi har nogle tekster, som de er simpelthen ikke så svære, som de tror, de unge mennesker. Bare de bliver sparket til at gøre det. Og der ligger en skat, som de kan få. Og så tjener vi samtidig det, jeg kaldte den lille latinprøve. Vi tvinger de unge mennesker til at læse ikke overfladisk, men i dybden, for at forstå, hvad der står. Og det mangler vi. Jeg er sikker på, at vi kunne lige så godt lære dem at lære kinesisk, eller finsk, eller mongolsk, eller et eller andet. Eller latin. Bare noget, som ligger rigtig, rigtig langt væk fra, så de er nødt til at lade være at stole på ørerne. Og ja, så er vi tilbage til det, jeg sagde om kryds og bolle. Jeg tror, at vi danskere har fået en gave, som vi glemmer, på grund af kryds og bolle. Vi er simpelthen blevet bedre til at lære sprog, fordi vi er blevet bedre til at se sprog. Og det mangler vi i Grønland i dag, fordi vi i den grad lever på overfladen af ordene hele tiden. Alting i grønlandsundervisningen, også grønlandsk for danskere, foregår på de færdige ord på overfladen. Og det er ikke nok, når man skal lære fremmedsprog. Man skal lige et stik ned og sige, hvad er det for nogle processer, der skaber de her ord? Hvad er det for nogle processer, jeg kan flytte over, når jeg skal lære engelsk eller tysk? Og det mangler vores unge. Og så det sidste, hvor meget de skal have. Svaret er meget simpelt. Det aner jeg virkelig ikke. Fordi ingen har prøvet det. Så jeg synes, det må komme an på en prøve. Altså så lang tid ungerne synes, det er sjovt. Og hvis vi som lærer kan gå ind og give dem, nu skal I bare se, nu skal vi prøve noget, jeg aldrig har prøvet før, så er jeg da sikker på, at man kan sælge det.
Og jeg er også stensikker på, at vores lærer hurtigt vil sige, at okay, nu begynder de at gabe for meget i timerne, eller være for urolige. Så er jeg nok gået for langt med det her. Og så holder de op igen. Jeg tror, det skal bare være en appetitvækker. Og hvis de synes, det er skægt, ja, så kan vi jo køre videre til, at de holder op med at synes, det er skægt. Så lang tid de arbejder med det, får de lært noget i hvert fald. Mere præcist forestillede mig det ikke. Var det en slags svar? Okay. Ukiopassuit innaarsuuga ammakkalassu atvaartarpunga taamanersaarli imaqamperi atvaartilarnikuaq ukiuhunnermanus unan eqqaananarlu allattaasistoqaqqa qamik innaartiniaragatta atuarfimmanni meeqqat innaartiniaragat aunartorsuut uani naapittoqartarpara oqaaserpassuit aamma oqaluutit aamma taaguutit atornarsimasorpassuugami nalungina oqaasilerfik kat oqaaserpassuasaqartor ullimikkut kisianni soorlu ernutara atuffanniarukku taalu oqaasnaamba tortarukkit ullimikkut atugaangittut taaperissuusoorun aataasoorun taama oqartartut aataqqikku taama aataqqikqan oqaluttarmik suuteqaramik ila allataarnartumitaa allattaat аллат оqaatsit уллимик аторнаарсимас qaqattaarpakka paasiniassappu imaunniittitарталлунга такутиссава ааттаатилартаартакуунниу ассилиарлун ноосунааффаат тааман исумаалик таамартарту. Jeg kan kun give dig ret. En gang mere, ligesom jeg sagde før, med hvor meget børnene skal have. Jeg er helt sikker på, at det er rigtig, rigtig godt for børn også at lege med gamle, sære ord. Altså det er en husvalelse og ihukommende og sådan noget for et dansk barn. Det er jo sjovt til en vis grad. Der er det så bare op til os som forældre og lære, at det ikke må blive for meget af det gode. Så det er da vigtigt. Jeg har lige siddet i dag og rodet med vores database. Det er et rigtig godt eksempel på det, du siger. I Georg. Det optræder i ordbøgerne, ikke i betydningen, han har røget hasser og skæv, selvfølgelig, men i alt muligt andet, som det overhovedet ikke betyder mere. Altså for eksempel, han er forvirret rundt på gulvet, står der, eller der står, at solen titter frem gennem skyerne, eller at laksen er gået i garnet, så man kan se, det blinker i vandet, eller sådan noget. Og absolut ikke et levende øje i dag forbinder noget af det her med i Georg. Den findes i dobbeltformen i Georg og i Georg. Og det er selvfølgelig skægt at fortælle børn også, at sådan noget også kunne eksistere. Men nu er den blevet markeret i vores database som arkaiske former. Jeg hedder Hasse Hedemann, og jeg kunne godt tænke mig lige at følge op på det her, fordi jeg synes, det er så utroligt spændende at sidde og høre det her. Og det, jeg godt kunne tænke mig at høre, det er, hvor meget man her på instituttet, nu har vi jo nogen, der studerer grønlandsk, hvor meget får man det så også ud af huset? Hvor meget får man det givet videre til befolkningen, og endnu bedre, hvor meget får man givet det videre til seminariet, og til dem, der skal ud og undervise vores børn i grønlandsk. Nemlig det der med, som du siger, ikke bare at være på overfladen, men sådan dykke ned under og prøve at tage de historiske ting frem af sproget, og dermed dyrke lysten til at dykke ned i sproget. Er det noget, I går ud med? Det kommer an på, hvad du mener med at gå ud. Hvis jeg må være meget personlig og sige noget politisk ukorrekt, så oplever jeg nok, at der er en forfærdelig masse små kongeriger i det her land. Og det kan være forfærdeligt svært for en universitetsmand at snakke med en skolemand, der snakker med en museumsmand, der snakker med en sprogskolemand, eller hvad ved jeg. Og det betyder en masse viden er spildt. Og det er selvfølgelig ærgerligt. Omkring det, vi laver på Residerfik, der prøver vi selvfølgelig at formidle så godt vi kan. Altså for eksempel så ligger den her forelæsning, den er jo udsendt i KNR, fordi vi godt vil fortælle, hvad vi laver. Den oversættelsesmaskine, jeg har lavet, eller translittereringsmaskine, den ligger frit tilgængelig på nettet. Alle kan gå ind og bruge den på www.residerfik.org.
Så hvis man har en gammel retstavning, kan man bare gå ind og bruge den. Den er gratis. Så vi prøver da på at få det her ud hele tiden. Og så næste spørgsmål, om vi er gode nok til at sige tingene på en måde, som de kan forstå op på Linja Fysuaq. Og spørgsmålet er, om de op på Linja Fysuaq har lyst til at høre, hvad vi siger. Jeg ved ikke, om det er det ene eller det andet, men det er i hvert fald, det går ikke godt nok. Og om det er min skyld eller deres skyld, det vil jeg nødt udtale mig om. Jeg ved ikke, om det var en slags svar. Jo. Ja, for at vende hen til grønlandsk som fremmedsprog, der synes jeg, at jeg læste et eller andet sted, at Kleinschmidts retstavning, den var ligesom baseret på etymologien, og derfor så var den ligesom optimeret til dem, der kom udefra, missionærerne, der skulle lære sig grønlandsk, og som skulle lære at prædike på grønlandsk. Fordi grønlænderne, de kunne det jo godt, de var måske ligeglade med at skrive og læse dengang, det ved jeg ikke. Men sproget, som missionærerne fandt på, det var så ligesom optimeret til deres eget brug. Hvor at den nye retstavning, den skulle så efter samme sigende være optimeret efter dem, der ligesom kan det i forvejen, så er det lidt nemmere at skrive det ned. Hvis man så tænker på Grønland som fremmedsprog, som der er nogle få, der kæmper med for tiden, vil du så mene, at den debat, vi har taget her i aften, det handler også lidt om at åbne for nogle ting, der gør det nemmere at komme ind i sproget, altså udefra? Nu bliver det meget ideologisk. Jeg vil sige, at hvis jeg har spurgt Kjeld Thor Petersen, som skrev lærebogen Grønlandsk for begyndere i 1973, så vil han sige, ny retstavning, utænkeligt. Det kan vi ikke lære en pind af. Han nægtede simpelthen at konvertere sine lærebøger til den nye retstavning. Og man må også sige, at en hel del af de af os, der faktisk har lært noget grønlandsk, vi har faktisk lært det fra Kjeld Thor Petersen. Det er jo faktisk et faktum. Altså. Jeg tror ikke, vi kan skrue tiden tilbage og undervise efter gammel retskrivning. Men jeg tror virkelig meget på, at hvis de lærere, vi havde, når vi danskere skal lære grønlandsk, kun den gamle retstavning, så ville de være meget, meget bedre lærere. Fordi inde i hovedet på en dansker, der står der jo nu engang, at du har fik, har jeg lært, betyder en skole, og mut, det betyder hen til. Så et eller andet sted, så står der inde i en danskers hoved, at du har fik, mut, og hvad sker der der? Det gør det ikke ind i hovedet på læreren. Men hvis læreren ligesom havde en fornemmelse af den gamle retskrivning, eller grønlandsk grammatik, for eksempel via den gamle retskrivning, så vil det pludselig være meget nemmere at forstå elevens problem, og dermed være en bedre lærer. Så jeg tror, for lærerne i grønlandsk som fremmedsprog, der vil den gamle retskrivning være rigtig, rigtig god. Eleverne skal selvfølgelig, at de nye udsendte danskere, der lander med 4-flyet i dag, skal selvfølgelig ikke have gammel retskrivning. De skal have den retskrivning, der bruges i samfundet. Men hvis vi kunne overtage lærerne til at tage et kursus i gammel retskrivning, yes, det vil give meget. Per, en anden ting, det er, ordbilledet i den gamle og den nye retskrift. Da jeg i sin tid var i Manitok og skrev på den lokale avis, der skrev vi med den gamle retskrift, fordi folk havde lettere ved at læse den gamle retskrift. Man kunne hurtigere læse den, end man kan læse den nye retskrift. Og så det, du sidder og siger her med 4 ord, der faktisk skrives nøjagtigt ens, selvom det er forskellige ting. Kunne det betyde, at det kunne være en god idé at få en optimering af skriftsproget, således at det blev mere ordbilledet læseligt? Forstår du, hvad jeg mener? Ja. Det vil jeg ikke kunne sige noget kvalificeret om. Altså, det er oplagt, at vi kan lynhurtigt lave et totalt ulæseligt skriftbillede. Snakke lige i pausen med Busto om, at det faktisk for de gamle af os er nemmere at læse i en gamle retstavning, på grund af ordbilledet simpelthen. Det du siger også. Og vi må også sige, hvis nogen er dumme nok til at bruge groteske fonte i den nye retstavning,
så går det virkelig galt. Det er uendelig meget lettere at læse moderne retskrivning, hvis der er seriffer på, end hvis der ikke er seriffer på. 2 eller der står lige ved siden af hinanden og et i, ikke? Uden seriffer. Det er sort tale. Men jeg tror ikke på, at vi kan rulle tilbage. Jeg tror heller ikke på, at vi kan komme over det her. Fordi sproget drøner jo den anden vej. Mens vi står her og snakker, altså hvor vi for eksempel i dag har Rnadok med RN betyder sort, så skal vi bare ned i knæhøjde, så hedder det allerede i dag Rnadok, hvor RN-assimilationen drøner frem. Så det bliver mere og mere mudret altså. Og sådan bliver sproget, og det må vi lære at leve med. Har du nogen kommentar til, om du var nemlig inde på det her lidt, hvordan indføringen af den nye retstavning har bidraget, eller måske har bidraget til decideret påvirkning af sproget, altså hvordan sproget ændrer sig? Har det presset sproget i en bestemt retning? Det tør jeg ikke give et bud på. Helt enkelt, det tør jeg ikke. Umiddelbart vil jeg ikke tro det, men jeg aner intet om det. Det var godt nok kedeligt svar. Beklager mig. Ja, Henrik, havde du et spørgsmål? Du lignede sådan en. Ja, du har et par gange nævnt, at det at vende tilbage til noget i retning af den gamle retskrivning, det var umuligt alene, fordi at computer og sådan noget, at du nævnte det der med, at kravet var faldet ud. Men må man ikke netop egentlig sige, at nu kan man få alt muligt ind i? Altså, det er jo kun et spørgsmål om at lægge det ind, om man så må sige. Altså, i gamle dage var det svært med skrivemaskinerne, men i dag findes vel alle mulige tegn, så det ikke skulle egentlig være så svært. Og så ville man, hvis man havde haft accenterne for eksempel, så netop få et lettere ordbillede. Det var det eneste, jeg ville spørge om. Og det andet var, at Kleinsmith, han brugte utrolig tid på sin bibeloversættelse. Og det var ikke alene for, at man skulle kunne læse den så præcis som muligt i Grønland, men han havde jo egentlig den tanke, at den oversættelse, han gerne ville lave, var en, der skulle kunne bruges overalt i inuitsproget, altså de forskellige dialekter, fordi der var denne meget logiske udvikling. Altså i dag er det jo passé, men med disse korpustanker også, som du har lagt frem, vil det sige, at egentlig ville det være muligt at lave i tilknytning til Kleinsmiths oversættelse et system, som man kunne altså læse altså aktivere de forskellige sprog ud fra en bestemt altså den Kleinsmiths eller noget lignende oversættelse. Det sidste først. Nu er jeg desværre 65, så jeg når det nok ikke. Men jo, det kunne vi da sagtens. Det ligger så tæt på, at det at producere maskinoversættelser til de nærmeste dialekter, det vil være 1 års arbejde per dialekt. Og det vil så basere sig, hvis vi snakker Baffin og Quebec, Labrador-kysten, så vil det helt klart basere sig på Kleinsmith som centret, hvor den korteste vej at gå, det går fra Kleinsmith ud, når vi er på de der kanter. Det samme vil også gælde i Alaska, men der er sproget dødt, så det er næsten ligegyldigt. Men der, hvor det er levende, i Inuktitut-området, ja, via Kleinsmith. Det andet med det tekniske, der har du ret. Det er som sangen om Larsen, altså. Det skulle være så godt, og så er det faktisk skidt. Vi har alle muligheder for at gøre det her. Og det er ikke spor svært at lægge rar ind, det er ikke spor svært at lægge acivit tud ind, eller sådan noget i den stil. Men der er nogle aktører i den her verden,
nogle små spillere, som hedder Windows og Nuance og Mac og sådan noget i den stil. Og på deres verdenskort befinder Grønland sig overhovedet ikke. Så når jeg kommer stikkende med et grønlandsk program, som kan et eller andet, og siger, kære Windows, I får det her helt gratis. Vi skal bare lige have lov at putte det ind i jeres program. Så svarer de ikke. Og det er et faktum. Jeg har brugt år af mit liv på at forsøge at komme i kontakt med de der store spillere. Og vi står i den situation, vi faktisk har programmer, som er færdigudviklede, som vi ikke kan få lov til at proppe ind i systemerne. Fordi vi er simpelthen for små. Alle sprog, som er mindre end 10-20 millioner, de giver ikke engang snakke med islænding eller Danmark altså. Vi er for små. Så vi skal bare snakke engelsk. Og jeg har en rigtig dårlig nyhed, hvis I følger med det her. Windows 8, der går det næsten. Med Windows 10 som tablet er det helt udelukket rent teknisk. Du kan ikke proppe noget ind. Hvis du skal have noget proppet ind på en tablet, så skal det lægges ind, når tabletten udvikles. Der er simpelthen ingen huller, du kan proppe noget ind i. Så næste generation, Guguniat, orddelingsprogrammer, de er måske døde. Og når den første vaskemaskine kommer, som ikke har knapper, fordi den er stemmestyret, så skal Katinka i Njarungasuk snakke engelsk. Altså. Ellers kan hun ikke vaske længere. Og det synes jeg er synd for Katinka. Altså. Men du har ret. Det burde være så let. Teknisk er det virkelig a piece of cake. Men økonomisk og kommercielt, der er det et helvede helt enkelt. Det var en sørgelig nyhed. Oqatit masakku qartuatsigit taavaluamma oqatit qangarsuarli ineriartortuanarnikuummata taavaruitiumangilluga apeerusuttunga tassiimaalillugu qangarsuarli oqaatinnutaanik nassaartoqartarpuq tamakku oqaatinnutaat ullumikkumullu ilangullu oqaatinutaa tamakku qaqungukkut аллаттариаатсимут илангуннеқартарпат таавалу уорпуугимут илангуннеқартарпат. Ja, det kommer selvfølgelig an på, hvordan administrationen af sproget foregår. Principielt kan det gå ind 30 sekunder efter, at nogen har blåstemplet ordet. Jeg tror, vi må sige det på den måde, at den traditionelle sprogryg, den traditionelle retstavningsordbog, den nok ikke har ret meget fremtid længere. Det vi kommer til at leve med i tiden fremover, det vil formodentlig være et online-system, hvor vi har vores små tablets, hvor vi er på hele tiden. Og det betyder, at sekundet efter, at Orasiliadut har besluttet et nyt ord, eller accepteret et gammelt ord i en ny betydning, eller hvad de nu kan finde på, kan vi lægge den på en base, og så kan man læse den over hele Grønland, sekundet efter. De teknikker har vi i dag. Det der er problemet, det er, at vi lever i en verden, der går hurtigere og hurtigere og hurtigere. Og mængden af nye ord bliver også større og større. I en hastighed, vi aldrig set før. Altså hvis der dukkede 10 nye ord op om dagen for 100 år siden, så dukker der 1000 op om dagen i øjeblikket. Vi kan simpelthen ikke nå at proppe dem i en bog og trykke dem og få dem ud hurtigt nok. Så neologismer og tekniske udtryk og sådan noget, det bliver online. Det er den eneste måde, der er hurtigt nok. Og specielt i vores land, som er så gigantisk stort. Vi kan ikke få det ud hurtigt nok. Jo. Og der har vi nok ikke været helt effektive nok endnu på Orasiliadut. Eller blandt Orasiliadut. Vi skal nok til at lære at være lidt hurtigere med at få tingene ud. Når du er den, Gisudana så, Ima du sanna ballangi karuapok, Gise pitsan hos sumik berangilanga. Ja, klokken er ved at være mange. Skal vi tage et sidste spørgsmål, og så gå hjem og drikke aftenkaffe? Hvad med apps? Jeg så ellers hjemmesiden, jeg tror Nuka har skrevet den med apps fra kanadiske sprog, man kan lære syllabik og sådan noget. Kan man ikke bruge det? Jo.
Vi kan lave apps, der ligger oven på eksisterende systemer. Men hvis Microsoft leverer en tablet med et operativ, eller med et, for eksempel en Word indbygget, så kan vi ikke lægge en app ind i Word. Så hvis vi vil have et grønlandsk Word-system, så må vi skrive en hel Word og lave den som app. Og det er den kæmpe store forskel. I en gammeldags computer, der har du et operativt system, hvor der ligger en Word, og den Word kan vi bore et lille hul i, bang, og så kan vi hælde en grønlandsk stavekontrol ind i den. På en tablet kan vi ikke sådan noget. Så hvis vi skal have Guguniat på Word på en tablet, er vi nødt til selv at skrive Word. Og det er nok lidt usandsynligt i vores lille land, altså. Det er nok den virkelighed, vi kommer op imod i morgen. Jeg kan fortælle, hvad der skete. Jeg havde den europæiske direktør for Nuance var på en konference, som jeg havde været med til at arrangere i Lund, på Lunds Universitet. Og der sagde de nynorske læger, de havde lavet et taleforståelsesprogram, som lærerne brugte. Og så sagde dem, der talte nynorsk, at kære Nuance, vi har betalt millioner og millioner og millioner for det her system, og det fungerer ikke særlig godt. Det kan faktisk ikke forstå det, vi siger. Hvorefter direktøren delte mig, uden at rødme, gik op på talerstolen på en konference i Lund og sagde følgende: Nynorsk, you are like 600,000. Do you want me to make 2 recognizers for Denver City? Hvad sagde man? At fordi der er en amerikansk by, hvor der bor 5 millioner, så kan det oversættes direkte til et andet sprog, som er mindre. Det er logikken. Og det er det, vi er op imod. Så hvis vi kommer med 50.000 mennesker og siger, at vi vil godt lige have et program her, de gider slet ikke at svare os. Og hvad vi så gør, det ved jeg ikke. Måske skal vi til at lære at bruge freeware eller sådan noget i den stil. Måske skal vi droppe Microsoft i Grønland og begynde at bruge Libre i stedet for. For det kan vi selv lege med nemlig. Ja. Skal vi sige, at vi har været her? Jeg synes, I har været imponerende gode tilhørere. Tak for det. Jeg tænkte faktisk, da jeg kom, at noget så nørdet som retstavning 2 timer i træk, det går aldrig godt. Men jeg har egentlig ikke set nogen klip med øjnene endnu, så I er sørme dygtige. Tak for det.